Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi teste Laurent Blanc 200 Prime Moment. Sorry for det der bare ord. Jeg har spillet lidt med ham, og han er fuldstændig vanvittig. Men den her video, der skal vi teste ham og se, hvad kan han. Så der kommer nok nogle mål med, når vi scorer dem. Men jeg tænker ikke, der kommer andet end mål og så taklinger fra Laurent Blanc eller chancer af min modstander. Så jeg tænker bare, vi hopper i gang. Og hvis vi har fundet en her og holdt dobbelt hold. Åh, det bliver en ting igen at køre box som centerbox. Oh my god. Nå, men godt hold. Prime moments i den. Det bliver ikke nemt, men vi prøver det. Hovedpersonen har bolden. Hovedpersonen. Laurent Blanc. Okay, han mistede den. Jeg skulle måske også bare lige have spillet den en halv time før, men han er god om her. Der skal slukkes ned. Ui, en tackling. Ej, kom nu, Guendouzi. Så. Ej, okay. Okay, det der mål, sorry hvis jeg ikke lige snakkede, men det der mål, det var vanvittigt. Jeg spillede helt nede fra starten af, og så kørte jeg bare op og scorede. Det der mål, det kommer med, selvom jeg ikke snakkede. Hold op, Rodri, simpelthen. Jamen, så er vi i gang. Okay, så scorede han så direkte fra kickoff. Ja, det snakker vi ikke om for meget. Ja. Ej, og så scorer han igen. Mit forsvar, det var godt nok offensivt der. Helt bundet. Så der vil jeg ikke engang kun blame Blanc. Der vil jeg blame det hele. Prøv at se, hvor så højt de står. Og så prøver Blanc der. Ja. Det er bare dårligt af mig. Ja, 2-1. Godt der Blanc. Dårligt at være rende, men Blanc får den selvfølgelig igen. Godt Blanc. Nej, jeg sejler fuldstændig, og Laurent Blanc står bare stille. Men den er den sejr på min kappe, men han står også bare stille. 3-1. Han er her bagud 4-1. Ja, det ved vi, hvis det alle sammen gør baner med det her. Godt Blanc. Godt Blanc. Få den der lidt væk fra vores eget målfelt. Godt Blanc. Og der viser han sig til sin styrke. Amen, dæk nu om. Jeg kunne ikke. De scorer til 5-1. Det, ja. Vi finder en ny kamp, så laver vi en endelig vurdering på Laurent Blanc. Vi har fået en ny modstander her. La Liga hold. Kører nogle interessante kort. Kappe havde jeg meget i starten. Alaba, Gomez, Munain, Danjuma, Merino. Ja, interessant hold. Lad os se, om vi kan vinde. Guendouzi. Guendouzi til 1-0 efter 5 minutter. Let's go. Lækker fra Matteo Guendouzi. Igen, jeg snakker ikke, men det er fordi, når jeg ikke snakker, så er det fordi, jeg ikke forventer, at der sker noget på de der angreb, men det gjorde der. Salah. Vitina. Ja, ja, ja. 2-0 efter 11 minutter, og det ligner altså et quit her. Skal vi se. Er det et quit?
Er det et quid? Det er et quid! Let's go! Ja. Så alt i alt, så synes jeg egentlig, at Blank, han er virkelig god. Han blev lidt exposed i den første kamp, men i den anden kamp, så synes jeg, han var god. Synes egentlig også, han gjorde det godt i den første kamp. Han blev, at, altså, det var så også et godt hold, han var overfor, så det kan man finde. Men jeg synes, han gjorde det godt. Ja. Konklusionen er, at Blank, han er vanvittig. Han er bedst. Ja, han er fra Frankrig. Men jeg vil sige tak, eller mig og Blank, eller jeg, eller et eller andet. Vi vil sige, eller jeg vil, eller vi vil, ja. Vi vil sige tak, fordi I så med. Like, min hvis du kunne lide den. Så skal vi se nye, og så ses vi næste gang. Hej hej.